Say you love me, say you don't. Just give me something so I can move on. Pull me closer or push me away. Let me know if we'll be okay. 'Cause I can't stand another moment of you playing with my mind. I'm so tired of never knowing, so spell it out. 'Cause I won't stay awake till morning. I won't stay another night. Hej og velkommen til min kanal, velkommen i min garage og velkommen i mit hus. I det her afsnit, der går jeg en tur rundt i mit hus og viser dig lidt frem. Og hvorfor vil jeg gøre det? Jamen, hvis der er noget, jeg går op i ud over mine biler, så er det vores hus, som vi har gået og bygget på de sidste 3 år. Og for en uge siden har vi lige lagt sidste touch på køkkenet, som vi er blevet færdige med, som var det allersidste rum i huset, som vi manglede at renovere. Så hvorfor ikke lave en lille video ud af det og vise lidt frem af det, vi har bygget. Og også for at inspirere andre, fordi at for at få råd til det her, så kræver det nogle penge. Og hvis der er noget, vi har tjent penge på igennem vores liv, så er det, at vi har gået og renoveret lidt på vores gamle hus og tjent en skilling på det. Og hvis man gør det og er god til det, så kan man jo lige pludselig få råd til nogle fede biler. Og det vil jeg gerne inspirere andre til at kunne gøre det samme. Så vil jeg gerne fortælle lidt om vores historie og hvordan vi har tjent de penge, vi har gjort. Fordi det er et spørgsmål, jeg får tit. Hvordan kan du, har du råd til så dyre biler og så dyrt et hus, når du kun har et helt almindeligt job, ligesom mange andre? Jeg tjener ikke specielt godt på mit arbejde. Men altså benhårdt arbejde og en lidt økonomisk sund fornuft. Så, og hvor der vilje er der vej. Hvis man går efter sin drømme, så skal man nok på et eller andet tidspunkt opnå det. Og det vil jeg gerne inspirere andre til, og det laver jeg nok en lidt mere uddybende video om senere, måske til vinter, hvor der ikke er så meget andet at lave. Så kunne jeg godt finde på at snakke lidt om, lidt mere detaljeret, hvordan vi har fået råd til de ting, som vi har. Men i den her video, der vil jeg bare gerne vise lidt rundt i vores hus, fordi vi har gået som sagt og brugt 3 år på det, og vi er mega meget tilfredse med det nu. Og ja, og når man går meget op i det, så er det jo også fedt at vise det frem og inspirere andre, fordi vi er jo også blevet inspireret meget af andre og deres projekter. På Instagram og på Facebook er der alle mulige grupper og mennesker, som viser deres projekter frem, og det bliver man selv inspireret af. Så derfor så laver vi lige en house tour i den her video. Og garagen, den kender I nok, fordi jeg har jo lavet masser af videoer herudefra. Der kommer også en masse dækbilleder på den her video, fordi så kan jeg vise lidt frem for hvordan så det ud før, og jeg vil sige, garagen her, den har vi brugt rigtig meget krudt på, fordi der var kun et åbent carport, så der skulle støbes, eller først skulle der graves ud, og der skulle laves isolering nede i gulvet, der skulle støbes beton, der skulle lægges klinker, og der skulle lavet port, vi har lavet nye lofter, vi har lavet en helt stor tur, og jeg kan lige sætte på billedet ind af, hvordan det så ud før, eller da vi købte huset for 3 år siden, hvordan det så ud. Der er sket en hel del. Men det er blevet mega godt. Der er plads til 2 biler. Jeg havde selvfølgelig en drøm om at have en garage, hvor jeg kunne plads til 4 biler, 5 biler, 6 biler. Men når det er sådan et almindeligt parcelhus, så er det svært at finde en garage eller have et hus, hvor der er en garage, hvor der er plads til mere end 2 biler. Så jeg må leve med, at der er bare plads til 2 biler herude. Men ellers så har jeg jo indrettet det sådan, så det er sådan lidt lækkert. Der er jo lidt akustikpaneler her på bagvæggen og nogle billeder af nogle fede biler. Så har jeg lige gardin her, der skjuler alt mit rod herinde, hvor man kan have alt muligt lort liggende. Så er det jo meget smart at lige kunne skjule bag et gardin. Og ellers så har vi jo egentlig bare nogle plakater hængende med vores gamle biler, eller nuværende biler, projekter. Min gamle MR2 her og fruens gamle Honda CX. Jamen, hvad er det ellers at sige? En lille opdatering. Jeg har fået masser af dele hjem til Audi'en. Der er en bagspoiler. Der er en mega fed sportsudstødning. Der er muligvis, jeg siger bare muligvis, en farve til Audi'en her. Det er noget, jeg kommer til at snakke om i senere video. Eller så har jeg allerede snakket om det. Jeg ved ikke lige, hvad der udkommer først. Så har vi jo lavet en grav her. Og her var der jo egentlig bare en stor åben trappe ned til kælderen med et gelænder.
Og hvordan kunne vi så udnytte det? Jamen, det kan jeg vise, hvis vi lige bevæger os dernedad. Fordi nu er både mig og min kone ansat i togbranchen, og hvis der er noget, vi har i togbranchen, så er det jo togskinner. Og så fik jeg da lige fat i sådan to gamle togskinner her, og har støbt ind i beton, og med nogle ekstra støttepinde, bare lige fordi jeg godt kan lide at være på den helt sikre side. Så fordelen ved det er jo, at så kan man altså køre en bil hen over trappen her. Så udover at jeg kan have en ekstra bil holdende, så kan jeg jo sådan set også bruge det som en grav. Så jeg har jo lavet sådan nogle plader her, som jeg kan tage af, og så kan jeg bruge det som en grav, hvis jeg lige skal skifte olie, eller kigge på bilen nedenunder, eller kigge på udstødningen, eller hvad jeg nu vil gøre. Så det er jo mega smart. Jamen lad os prøve at gå videre. Jamen her har vi så et... Ja, vi kalder det gildesalen. Vi kan også kalde det et multiroom. Der er, ja, der er vel de der 60-70, jeg tror nok 70 kvadratmeter herinde. Zoomer lidt ud her. Og der har vi blandt andet holdt nogle store fester. Jeg kan lige sætte et par billeder af, hvordan det kunne se ud. Vi har lavet en bar over hjørnet her. Vi har lavet en masse, synes vi selv, fede detaljer. Det kan være for eksempel loftet her, hvor vi har lavet de her altså lidt smalle akustikpaneler, både for at gøre bedre akustik, men også for at bryde alt det hvide. Vi har lavet spots, som man kan dæmpe. Så har vi lavet de her akustikpaneler rundt, og det ser man også lidt senere i huset, hvor vi har lys rundt i kanten. Jeg synes, det giver et meget fedt udtryk, at der er lys. Og ellers så er der bare sådan lidt pynt rundt omkring, og så har vi jo masser af borde og stole, som man kan slå ud. Så vi kan, jamen, der er blevet holdt fester, der er min store knægt, der har holdt masser af LAN-parties hernede, hvor de unge mennesker har sovet her, efter de har spillet computer hele natten. Vi har nogle gange lidt indendørs fodbold, så får vi lige et flip, og så går vi amok og spiller fodbold hernede. Så det er mega fedt at have. Tidligere ejer havde brugt det her som et lagerrum, og ejendomsmægleren solgte også huset lidt som om, at du kunne have en virksomhed, du kunne have ekstra lagerrum. Men hvis der er noget, jeg er fuldstændig fuld af, så er det gode idéer, eller i hvert fald idéer. Om de så er gode, det er jo så en anden side af sagen. Men jeg fik jo straks den idé, at det her rum, hvorfor skulle man bruge det til et lagerrum? Hvorfor skulle man bruge det som et luksusskur? Jeg fik jo den tanke, at man kunne lave det her rum, som man kunne bruge til alle mulige ting. Fordi det er godt nok kælder, men huset er kun 22 år gammelt, så det er jo lavet fuldstændig efter bogen. Der er isoleret i gulvet, der er gulvvarme i hele kælderen, der er isoleret i væggene, der er højt til loftet. Så det er næsten ligesom en beboelse, udover at der måske mangler lidt mere med lys, naturlysindfald, der er kun et enkelt vindue her. Så vi har så lavet det her gildesal, og den er vi været mega glade for. Så der er altså et væld af muligheder i det her rum. Og hvad har vi ellers i kælderen? Kælderen er de der, er det 114 eller 118 kvadratmeter, det kan jeg dårligt huske. Vi har lavet vores eget gym her. Og jeg går over og døjer lidt med min ryg, så jeg har jo det her træningsrum, hvor jeg kan gå og træne kroppen og træne ryggen. Så det er jo mega fedt. Og jeg må for ikke lave et fedt gym, når man nu har sådan et kælderrum her. Så det har vi været meget glade for. Så der bliver gået lidt til den en gang imellem. Så vidt muligt, så prøver jeg at gøre det i hvert fald en 2-3 gange om ugen. Så jeg får holdt kroppen ved lige. Og jamen, så har vi jo så lækkert, at man har så meget plads, fordi så har man jo også masser af skabe her, hvor man kan have alt muligt lort. Når nu man går og bygger huset selv og det hele, så skal der jo være værktøj til det hele. Så at kunne have sådan en masse skabe, hvor man kan gemme alt sit lort, det er jo mega lækkert. Og jamen, så har vi udnyttet pladsen under trappen her. Har vi udnyttet, så vi har lavet et lille roderum her. Kan man kalde det et hemmeligt rum. Det har vi været meget glade for. Og hvis der er noget, vi godt kan lide at gøre, så er det også at lave tingene selv. Vi har renoveret det er et ud af tre badeværelser. Jeg kan lige sætte billedet ind af, hvordan det så ud før. Og det her badeværelse, det er vi meget tilfreds med. Det er blevet mega lækkert, og vi har lavet badekar, fordi at, når nu det er husets nummer 3 badeværelse, så kunne vi lige så godt lave et lækkert badekar. Jeg elsker at ligge der og bade om vinteren i sådan en dejlig varm badekar, og så er det jo meget fedt gæstebadeværelse. Og den stil, vi har bygget det i, går lidt igen i resten af huset. Detaljerne med mikrocement og gulv og de sorte detaljer her, det kommer man nok til at kunne se en rød tråd i ved resten af huset. Og en af måderne til, at man blandt andet kan få råd til at købe sådan et hus, men også bygge alle de her rum, det
det er jo, at man er jo dybt afhængig af at kunne meget af det selv. Fordi hvis vi skulle betale håndværker for at lave badeværelse og for at male og generelt renovere, så ville vi jo aldrig nogensinde få råd til alt det her. Så en af de ting er jo blandt andet, at vi har gjort alting selv, i hvert fald så meget som overhovedet muligt, udover selvfølgelig autoriserede opgaver som VVS og elektrikarbejde. Og der er også noget som at støbe beton i garagen, det har jeg altså heller ikke gjort selv, eller sat port op. Det er portfirmaen altså bare bedst til. Men de fleste ting har vi gjort selv. Her har vi lige et lille tekøkken, og så træder vi direkte ind i vores, det vi kalder spillerum. Der er billard her, der er bordfodbold, der er en hyggehjørne her med sofa og fjernsyn. Vi spiller lidt kortspil en gang imellem, og på billardbordet har vi mulighed for at sætte bordtennisplader i, så vi kan spille bordtennis, og vi har også lidt dart her. Så det er bare ren hygge, hyggerum, og så har vi lige kigget ud i indkørslen her. Og tidligere ejere, jamen de havde erhverv her, de brugte til kontorlokaler til deres virksomhed, og jeg fik jo straks den idé, at jamen, der kunne man blandt andet lave et spillerum. Man kunne også indrette en lille lejlighed. Der er både vand, afløb og masser af strøm, så man kunne sagtens lave et lille køkken. Der er egen indgang, der er egen udgang til terrasser. Man kunne sagtens lave en lille lejlighed, hvis man ville tjene et ekstra penge. Eller hvis børnene blev store, og de gerne ville blive boende her hos mor og far, så kunne man jo godt lave en lille lejlighed og indrette. Så jeg så jo straks en masse muligheder i det her rum, så det er vi sådan set kommet meget godt i mål med. Og så har vi lavet igen gamle erhvervskvadratmeter. Hvor de havde kontor tidligere ejer, der har vi så valgt at lave et gæsteværelse her. Og det er jo meget fedt, at når man lige har gæster på besøg, at kunne tilbyde overnatning. Og så har vi så kontor her, eller rådrum kan vi også kalde det. Det er her, jeg sidder og redigerer alle mine videoer. Og ellers så kan man jo bare opbevare med at slå og så lukke døren. Lige pænt ser det jo ikke ud, men det er meget rart, at man også har et rum, hvor man kan tillade sig at rode fuldstændig vanvittigt. Så ikke det er alt, der skal stå fuldstændig snorlige altid. Jamen, lad os da gå udenfor på terrassen her. Terrassen byggede vi sidste år. Og der vil jeg sige, at jeg er rigtig glad for, at jeg betalte mig for hjælpen, fordi min gode fætter, Gustav, som er tømrer, han har gået og hjulpet mig her med at bygge den her terrasse, og han er simpelthen mega dygtig, og det havde jeg aldrig kunne gøre selv. Der er 100 kvadratmeter træterrasse her, og det har vi været meget, meget glade for. Det har været en sindssygt god investering, hvis man kan kalde det, at bygge den her træterrasse. Fordi vi har den her smukkeste udsigt ud over Gribskov i baggrunden. Så har vi fx en udendørsbruser, som er mega nice, når det er godt vejr at lige kunne stå herude og tage det udendørsbad. Og så har vi bygget denne her spabad ind i selve terrassen, som er et vildmarksbad, som kører på ren brænde. Det er mega nice. Og så har vi det her sofahjørne, som er absolut favoritspottet i huset, fordi jeg kunne sidde her og nyde udsigten, nyde en lille drink eller et glas vin, og kigge ud på marken og kigge på dyrelivet, dådyr, hare, katte, ræve, fugle og hvad der ellers er. Det kan virkelig noget. Så det her, det er nok noget af det fedeste, vi har gjort, det er at bygge den her lille platform, hvor vi kan sidde og nyde den her udsigt og nyde stilheden. Vi bor ude på landet, og der er fuldstændig stille og roligt, og det kan vi virkelig nyde her, så det er simpelthen fantastisk. Lidt græs har vi også, selvom det ikke er meget, men der vil der spille lidt bold, der hopper lidt på trampolinen. Og så har vi lidt forskellige terrasser rundt om huset, og det er jo meget fedt at kunne sætte sig der, hvor der for eksempel er sol. Vi træder direkte ind i stuen her, og udsigten går igen her. Det er jo virkelig skønt at tage udsigten med ind i huset, hvor vi kan stå her og kigge og løje med dyrene. I kigger den, hvis der er noget spændende. Vi har også traner her på marken, en sindfugle, som er mega spændende at kigge på. Og det kan virkelig noget. Det er sådan afstressende at have den her udsigt og kunne sidde og nyde naturen og stillheden. Det kan virkelig noget. Det har vi i hvert fald ikke fortrudt, at vi har gjort. Og ellers så har vi jo egentlig bare en almindelig sofastue her med fjernsyn og en pejs, åben pejs, hvor vi har lavet fliser hele vejen op, som for at bryde lidt alt det hvide, så det er jo blevet meget godt. Så har vi lidt stilen går igen med det her New Yorker, det der sorte sprosser på spejlet her for eksempel og vinduespartiet her. Og nu er det jo sådan, at når man er husejer, så kan der jo både være fordele og ulemper. En af ulemperne er, at der
nogle gange ting, der skal renoveres. Og hvis man kigger op her, så har vi altså lige haft en udfordring med vores undertag. Og det er jo sådan en af de der ting, der følger lidt med, når man er husejer. Så er det altså ikke kun, lykke det hele. Nogle gange så er der altså nogle ting, som koster nogle penge at fikse, og det må man jo tage med. Det er sur med det søde. Og lige vores sag her, der er der ikke nogen forsikring, der ligger. Så det er bare op og lommen i kasse 1. Så det er der ikke noget ved. Så har vi igen lavet de her akustikpaneler med lys i. En meget fed detalje, som ser mega fedt ud om aftenen. Og ellers så er vi lige blevet færdige med køkkenet. Og det er egentlig bare et stille og roligt, kan vi kalde det billigt IKEA-køkken. Men det ser pænt ud, og det virker. Og ja, det er altså ikke ægte træ, det er bare laminat. Men når man nu har børn, der godt kan lide at ikke passe så godt på tingene, så er det jo det mest praktiske. Så det har vi lige brugt vores sommerferie på her, fordi det var lortevejr hele sommerferien, så kunne vi lige så godt bare lave køkken. Så det synes vi kommer meget godt imod med. Og så har vi lige fået et køleskab også. Så vi har været helt meget rundt her. Meget smarte detaljer, den har her med nok-funktion. Så har vi lavet sådan et lille vinrum opover her, bare for at det skulle se pænt ud. Så det er vi sådan set meget godt tilfreds med. Ja, og indgangspartiet her. Igen akustikpaneler, som vi altså har valgt at lægge vandret. Så knager på til jakker, og så har vi igen lavet lys rundt i kanten. Og hvis man lægger mærke til det, så er det altså uden synlige ledninger. Det vil sige, at vi har altså lavet en skjult el-installation. Og det er jo sådan set, det er jo meget fedt, at man laver som detaljer, hvor der ikke er synlige ledninger, fordi det gør det jo lidt pænere. Og her har vi lavet badeværelse. Det er vi også lige blevet færdige med her for, ja, hvad er det, under et halvt år siden. Og jeg kan lige sætte billedet af, hvordan det så ud før. Og det er jo her, hvor man virkelig kan spare mange penge, fordi at kunne lave sådan et rimelig fedt badeværelse her, og for lad os sige, hvad det koster os at lave, 30.000? 35.000 måske? Nej, 30.000 tror jeg, vi har gjort det for. Og skulle jeg betale en håndværker for at lave alt det her, så havde vi nok snakket på 100.000, vil jeg gætte på. Det var i hvert fald dyrt. Så det der med at kunne gøre tingene selv, det er der virkelig en besparelse i. Og jamen, der er ikke nogen af os, der er uddannet hverken murer eller tømrer eller noget som helst. Men på YouTube kan man jo se mange gode vejledninger til, hvordan man skal gøre. Og ellers så learning by doing. Og så hvis det går helt galt, så må man jo lave det om eller betale sig fra det. Men det har vi været heldige med. Det bliver måske lidt pinligt det her, men vi har en teenager boende herinde. Han har været med i tidligere videoer. Og ja, det undrer jo ikke nogen, at der roder. Selvom man siger til knægten, at han skal rydde op, så ja. Det her, det er jo, hvad han kalder, at der er ryddet op, ikke? Så sådan er det jo, at han er teenager. Og herinde, der er jo ikke meget bedre, når man er 7 år gammel og er dreng. Så det her, det er også det, han vil kalde et opryddet værelse. Så ja, det er sådan lidt op ad bakke, men fair nok, det er jo børn, ikke? Vi har jo altså alle sammen selv været barn engang. Jamen, så har vi det lille bryggers her, og det er jo mega lækkert, når man er en familie på 4 og har masser af vasketøj. At man har et bryggers, hvor man har samlet vaskemaskinen, tørretumbler. Vi har også elektriske tilslutninger her. Der er for eksempel husets eltavle. Og lige for at lave en lille... Ja, det er en meget stor eltavle der. Der er mange sikringer og dimsedutter. Det her der IHC-styring, det er Intelligent House Control fra LK. Da vi flyttede ind i huset, var det et old gammelt system, som skulle opgraderes. Og det kostede sådan ca. 30.000, hvis en elektriker lige skulle skifte den der lille enhed ud. Jamen, hvad gør man så, når man godt kan lide at spare penge, og man godt kan lide at gøre tingene selv? Jamen, så sætter man sig ned og nørder det fuldstændig. Og det er jo selvfølgelig mig. Og konen, hun ville aldrig kunne finde ud af det der. Og jamen, så har jeg brugt, hver gang jeg var på en aftenmark for arbejdet, og jeg havde en pause på mit arbejde, kan vi godt nogle gange have en pause på en time eller to, så tog jeg computeren med, og så sad jeg bare programmeret. Og hvordan fanden finder man ud af det? Jamen, det gør man ved at nørde det og gå på YouTube og se en masse videoer med, hvordan gør man det? Og jamen, så endte med, at jeg programmerede det hele selv, det vil sige, når jeg siger programmeret selv, jamen, det er, at når jeg trykker på den her knap, jamen, så er det her lys, som tænder og slukker, og det kan programmeres fuldstændig med det her IHC-styring. Det er faktisk ret smart. Og fordelen ved, at man lærer at gøre det selv, det er også, at hvis der skal omprogrammeres, så kan jeg selv gøre det. Så skal jeg ikke ringe til en elektriker og betale dyrt om, for at han gør det. Så det kostede mig 5.000 kroner at skifte denne her, sådan en runde tal. Så der var der i hvert fald en besparelse på 25.000, plus at jeg nu kan gøre det selv, så jamen altså, what's not to like? Og
Så har vi så også fået skiftet vores gamle oliefyr ud, og det er altså en mega fed opgradering. Den her helt nye Bosch varmepumpe, luft til vand varmepumpe, vi har ved gulvvarme i hele huset, 382 kvadratmeter gulvvarme, og at have sådan en helt ny varmepumpe, som klarer den opgave, det er bare mega lækkert, fordi så skal vi ikke tænke på det de næste mange år, og det bliver ikke meget bedre og billigere at have en varmepumpe, der driver det hele. Så det har vi været meget glade for. Jamen, så mangler vi faktisk bare husets forældreafdeling, soveværelse her. Igen med de her akustikpaneler, som bryder lidt det hvide, og som giver en rigtig god akustik. Og hvis man har en fed forældreafdeling, så har man selvfølgelig også sit walk-in-closet her. Det hører til i sådan en moderne hus. Og selvfølgelig et tilhørende badeværelse. Jamen, det er de originale klinker fra det hus, der blev bygget, men vi synes egentlig, at det er en meget sjov stil, sådan lidt sydeuropæisk, og så med det her guldtema. Så det har vi bare lavet være. Vi har bare lige skiftet toilettet ud til nyt, og så har vi skiftet det her vask og bademiljø til noget nyt og lækkert, og lige sat en ramme rundt om spejlet, så det passer til resten af stilen i huset. Og så har vi selvfølgelig skiftet spots. Jeg tror, vi er oppe på over 100 spots, vi har skiftet. Da vi købte huset, der var det 12 volt spots i hele hytten, og det er jo det, man brugte for 20 år siden. Og det bruger man ikke mere, så de er alle sammen blevet skiftet til 220 volt, så det er jo fint. Men jo, det har også... Det har kostet en del at bygge det her hus. Vi gav 3,9 millioner for huset, og vi har nok brugt 700-800.000 på garagen kostede for eksempel 1.500.000, fordi der skulle et firma skulle ud og støbe beton. Der skulle portfirma ud og sætte en 5 meter bred port i og så videre, så det løber hurtigt op. Og så har vi for eksempel varmepumpen kostet 130.000. Det har også en lidt større udskrivning. Og så er der for eksempel køkkenet her. Jamen, køleskabet koster alene et par 20.000, kaffemaskinen 10.000. Køkkenet, der er nok for en 60.000. Vinkøleskab til 8.000. En M-hætte i loftet til 10.000, tror jeg den koster. Så det løber lidt hurtigt deropad. Så jeg tror, det er deroppe i det leje. Men det har til gengæld også været en god investering, fordi vi har jo lavet næsten alt selv. Alt hvad vi overhovedet kunne lave selv, har vi gjort selv. Og så med de penge, vi har sparet i håndværkertimer, der har vi altså stadig lavet en god investering, selvom vi har brugt så mange penge på huset. Så skulle vi sælge det i dag, så kan vi altså få en markant højere pris for det. Så det er jo meget fedt, og det er jo også noget af det, som er meget godt at tænke over, når man renoverer sådan et hus. Om det er givet godt ud, om det er en god investering. Jamen det vil jeg bare sige, at hvis du stadig kigger med, så er jeg faktisk lidt overrasket, fordi at høre på mig så længe, bare snakke om alt muligt lort, Det er alligevel utroligt, hvis man gider det. Men ellers vil jeg bare sige tak. Det var meget fedt lige at kunne vise det her projekt frem, som har taget 3 år at bygge. Ligesom man er færdig med en bil og viser det frem til træf, så det var egentlig også meget fedt at vise sit hus frem. Fordi når man nu går meget op i det og har lavet nogle fede detaljer, så er det jo meget fedt at give det videre til andre, hvis man kunne blive inspireret. Jamen, det var lige en house-tour her. Jeg ved godt, at jeg også har vist huset frem i CarLife, men her var der måske lidt mere detaljeret omkring huset, og også lidt dækbilleder af, hvordan huset så ud før og så videre. Så der var lidt mere flere detaljer på. Hvis du synes, at det er interessant at vide omkring økonomi, og hvordan jeg har tjent mine penge, eller vi har tjent vores penge til at kunne købe de her ting og så videre, så skriv det i kommentarfeltet, hvis det er, at jeg vil da gerne vide, om der er opbakning til at lave et afsnit omkring økonomi, hvordan jeg har tjent penge, eller hvordan vi har tjent penge til alt det her. Og hvis det kunne inspirere andre til at nå deres drømme, vil jeg da gerne dele ud af mine egne erfaringer. Så skriv ned i kommentarfeltet. Og ellers så vil jeg bare sige tak, fordi du tog med, og så håber jeg bare, at vi ses i næste video. I won't stay another night if you're feeling so